Fuck, det er lort, mand. Men som I nok har lagt mærke til, eller jeg ved ikke, om I har, filmer mig og Olle bare på sådan et, I ved, fjernsyn fra en iPad. Så det er fordi, at på computer, der kan jeg filme fraps. Og Nikolaj var med. Men på computer kan jeg filme fraps, ikke? Men det kan jeg ved ikke, om man kan finde et eller andet til, hvad det hedder til PlayStation 3, og hvordan man får det der. Men Oscar, som er min lillebror, han skal jo også prøve det, fordi det er faktisk hans PlayStation. Men vi bare over igen på mit værelse, så vi lige til det fjernsyn herinde. Og så fik mig jo lige pludselig lyst til at lave en video, ikke Oscar? Ja. Yeah. Ej, fuck, det er lort. Og du er senere i dag. Nu gider jeg nok ikke se, fordi nu spiller vi lige over til huset. Hej og velkommen til mig og Olles lille episode i GTA. Det kan godt være, at I kan høre Oscar, fordi jeg har taget headset på, men det har man filmer. Christian, I har jo lavet en. Ja, men det kan jo filme også. Fuck af! Vi har lige ved en fucking klam bil, så. Fucking klam Audi, mand. Jeg er politi efter ham. One for your life, fuck it. Bitch. Kører lige hen vores tunede. Ja. Jeg kan det lorte Bugatti, mand. Fuck Det er jo en fucking lortet Audi, ikke? Ja, for helvede. Eller det er en Og vi Opel. klipper også meget i det, fordi at det bliver meget sjovere. Jeg er den syge garden, og jeg vil have min hævn. Nej! Det får du ikke lov til, tykke garden. Jeg er kommet tilbage til mit hus. Og vi vil bare gå fisk først. Ja, vores biler. Og vi har... Pas på missionen, Christian. Jo, for helvede. Den Og gider vi vi nemlig har ikke. fucking mange. Eller ikke fucking mange. Vi har $40,000. Og det er bare fedt. Som I kan opgradere med. Men man. Vi tager lige den her, vores allerfedeste bil. Vi synes i hvert fald, den er meget federe. Den har vi også tunet. I hvert fald hurtigere end Bugatti'en. Meget hurtigt. Skal vi lige køre med motorvejen? Nu er det også snart ved at være din tur. Ja. Vi er heller ikke bange for at skade den, fordi vi har jo gemt spillet. Altså så snart vi går ud, så bliver den fin igen. Det ved jeg som spiller GTA godt. Så. Ellers ikke hvis I er nybegynder, så gør jeg selvfølgelig ikke. Ud på motorvejen. Jeg vil sige, da storebror har det, så ved de det jo nok. Ja, hvis der storebror har det, så ved vi det. Ja. Men vi må også gerne slukke ud på motorvejen, fordi så kommer bilen bare derover. Ja, men ved du hvad det hedder? Vi bruger også hacks, det har I nok set, der var jeg lige kommet op og flyve i starten. Men mig og Oscar, vi skal nok lave en video, hvor vi engang Nej, det gjorde du ikke. Jo, det gjorde jeg i starten. Men mig og Oscar, vi skal nok lave en video på et tidspunkt, hvor vi viser jer, hvordan man gør. Eller I kan faktisk, det er faktisk næsten tåbeligt, I vil til at vente på det. Fordi at I kan jo bare skrive på YouTube, I kan bare skrive cheat, GTA 5 cheat, og så, eller bare snydekoder faktisk, så kommer der sådan en, og han viser, hvordan man gør, og der kommer helt vildt mange. Vi skal bare ikke gøre det, hvor der står online, fordi så skal I spille online. Men selvfølgelig skal det, hvis I er online. Så. Det er mega let. Oscar, han kan nok finde den, når han er kun 6 år, og han har GTA. What the fuck? Det er Og han har også faktisk Call of min. Duty Ghost. Nej! Ikke ind i det her rigemands hus. Eller, hvad det er. Det er nok et sted, Jeg klipper lige også over til det der sted. Og så er vi tilbage, hvor det er bare Oscar, der filmer, ikke Oscar? Nej, ikke. Hvor det er mig, der filmer, og der er Oscar, der styrer. Ikke det? Ja. Han tager den der. Vi er kommet ud på motorvejen, som I nok kan se. Sådan lidt med det der turbofart. Fuck, biler er langsomme. Og den er så fin, den bus. Lidt uforventet. Ja. Men så var bil.
Men mig og Oscar, vi har ikke klaret så mange missioner. Nej. Det er fordi, vi ikke synes, det er så sjovt. I kan også godt se, der er sådan noget, der er inde i bilen. Nå, Det er det er sådan noget, der hedder sådan noget armor, sådan den får med, sådan ikke. Nej, der det er sådan ikke- det er lidt ikke- stykker. Det er ikke armor, Oscar. Det der er inde i bilen, det er sådan noget metal, det er sådan noget, hvis den vælter, så bliver den ikke helt kvæst sammen. Ja. Det kan være sådan, Ligesom det det plejer. kan gøre sådan, at hvis du får det ud over bjerg, så dør manden ikke så lidt. Nej. Og så vil jeg sende en heksfred for. Weekend. Ja. Og I kan faktisk også bare skrive en snydkursen i får den. Ja, det var sådan Bare i en anden hækspo eller sådan noget. Ja, hvor den ikke er opgraderet. Vi har opgraderet den bare. Så. Fordi vi har fundet skatten. Det kan godt være, at jeg en dag, at jeg skriver snydekoderne nede i description. Vi har også en snydekode, hvor vi får en bussart, tror jeg, hvis den hedder sådan et. Ja, det er den her, der er en bussart. Er det ikke? Nej, det her Nej. er ikke komet, hedder den. Men en bussart, kan det er også også bruge den der bussart, det er sådan en helikopter. Jeg ved ikke, om hun udtaler en bussart. Ja, tror det er jeg. sådan en kamphelikopter, der er med missiler og sådan noget. Men nu klipper vi lige sådan, at jeg tror, vi tager over på lufthavnen. Ja, jeg tror, vi er gået. Og nu kan I se, at her jeg lige har skrevet sådan at Oscar er kommet op. Det er det der Skyfall. Den kode synes jeg er lidt let, så jeg kan den i hovedet. Men Oscar kan det ikke endnu. Bøllerne! Okay. Ui. Og han flyver, og han flyver, og han flyver. Og forresten, så skal den altså lande lige på hovedet. Det er altid Eller dyrene. styrmand. Det er fucking underligt. Ja, Man skulle tro, at han skulle lande på benene. ja. Men det kan man helt ikke. Men altså, vi kan lige vise det. Ja. Hvis man lander sådan her. Nej, du lander nu. Så må man ikke lande. Det plejer vi nok godt om. Men altså, det er lige meget. Og altså, grunden til, at vi lige failede, det er fordi, at når man rammer jorden, så må man ikke flyve hen ad den. Når man rammer, så skal man bare ligge helt stille. Eller anden grøn, jeg ved ikke hvorfor. Jeg tror, det er fordi, man skraber sig, man mister blod. Men det er lige meget. Vi er bare ind på lufthavnen. Så det har vi alligevel tit inde, så det er lige meget. Lige meget. Og har vi også trods alt en fin bil, der hurtigt kan komme derind, fordi den er så hurtig. Men vi har mange fede og hurtige Ja. biler. Vi har haft mange tunede og fede biler, men Kan vi så godt lige sidde og tale op her? er det rigtigt, så vi har haft mange fede tunede biler, men det kom vores storebror til at slette, fordi han gik ud. Det var ikke, det var meningen. Det var mega noget. Nej, det var ikke meningen. Nej, jeg sagde også, det var ikke meningen. Det var lige fordi... Vi skiber bare lige indtil vi er oppe på. Og Hvorfor skal man lande på hovedet? der er ingen, der bare forstår det. Og pæle. Der kom min finger lige, det må jeg undskylde. Nå, men altså, man kan godt tage de store, fordi vi ved bare ikke endnu, hvilken nogen det er. Det går storebror, han er god til det. Ja, han Men vi ved har i hvert fald- haft et eller andet 1 million. Eller vi ved ikke, hvor mange han havde. Han har rødt bare en bank. Det kunne man åbenbart i mission. Ja, det var noget, man skulle. Fuck, en politi kommer og skyder dig. Nu kommer helikopteren. Dam. Men vi har også haft det her GTA i sådan julen, altså i år 2013. Udkom det ikke i år 2013? Jo, det gjorde det. Jo, det tror jeg vist. Skynd dig. No. I må bare skrive descriptions, hvis jeg sagde forkert med det der 2013. Men det var fordi, at det var noget med juleaften, og det er nytårsaften. Og nu kan det også være, at jeg snart skriver en heksen, han har en fællesskab, og så hopper vi ud, og så styrer den ned i et by. Det er mega sjovt. Så det skal vi ses. Og så er vi kommet højt op i går. Ja. Og nu har vi tænkt os at gøre det, vi har fået en faldskærm i hækken. Hop ud, Olle, det er ved for sent snart. Hvorfor dykkede du ikke lidt mere med den? Okay. Ja, det er lige meget. Lige meget. What? Se, I kan lige se den selv lave. Hvorfor sprang den ikke? Ja, den er ikke hernede. Se, vi kan lige se. What, den lækker sgu da af.
Og den er sprungen. Er den? Hey. Fuck, hvor underligt. Nå, men nu må vi også snart til slut. Fældskærmslutning. Godt, så man kan se regnbuefældskærmen oppe fra. Ni, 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 ni.